Kære alle børn og unge, jeg håber, I har verdens bedste årets børnehjælpsdag. I Danske Bank er vi super glade for, at vi kan være med til at støtte op om anbragte børn og unges håb og drømme. Og vi er særlig glade for, at vi har fået lov til at opfylde en masse af jeres drømme. Det har virkelig været enestående og meget, meget fantastisk. Og vi glæder os til, at vi kan gøre det igen. Indtil da, der må I have en rigtig, rigtig god årets børnehjælpsdag. Og pas nu rigtig godt på hinanden derude.